Jamen, lad os bare lige så stille gå i gang, og så ser vi. I er velkommen til at bruge chatten, hvis I har spørgsmål undervejs. Og så ser vi, om der dukker nogle spørgsmål op. Og vi har nogle ting, sådan ligesom at jeg gennemgår den præsentation, som jeg havde til min sidste certification om hænderne. Jeg udvider den lidt, fordi der havde vi 12 minutter, så vi bruger lidt ekstra tid på det. Så I ligesom får nogle redskaber med, og måske får et andet forhold til jeres hænder. For hænder, skal man sige, det er jo en ting, der fylder rigtig meget for mange ryttere, og nogle gange så har man sådan en oplevelse af, at hænderne har sit eget liv i forhold til, hvad vi gerne vil have. Jeg skal lige se, om jeg kan få mig op, og hvad står her? Øh, øh, Det er et eller andet med, hvordan vi laver de her pins. Sådan. Og ligesom i forhold til, hvordan jeg selv ser det. Godt. Yes. Og jeg skulle bare lige sikker på, at optagelsen den er i gang. Godt. Jeg har et spørgsmål sådan allerførst til jer, for vi ligesom kommer med her. Jeg skal lige se, om jeg kan skrue lidt ned på det her lys. Ja, en lille smule. Hvorfor har vi hænder? For man kan sige, det er noget helt unikt for os mennesker. Så I må meget gerne skrive i chatten, så ligesom, men har I nu bud på, hvorfor har vi hænder? Og man kan sige, at der er jo selvfølgelig mange ting, vi kan bruge dem til, men det er også ligesom for, at vi lige igen får en bevidsthed på, hvad er det, der er så specielt ved vores hænder, som vi mennesker vi har. Så endelig bare skriv i chatten til at guide retning for hesten i ridning, ja. Og vi har dem jo også i forhold til, når vi skriver, eller hvis vi klapper. Vi har dem også, hvad skal man sige, sådan i helt, vi griber, vi bruger dem til at spise med eller røre med, ja lige præcis. Og til at klø hesten også, og når vi, groomer den. Så hvad skal man sige, vi bruger vores hænder hele tiden, også i vores hverdag. Så derfor er det rigtig fint at have et godt forhold til sine hænder, og ligesom vide lidt mere om, hvad er det for en størrelse. Vi har nogle forskellige bevægelser, vi kan lave med vores hænder, som jeg kunne rigtig godt tænke mig, at I bare er med, når vi gør dem, for ligesom igen, vi skal få et forhold. Så hvad for nogle bevægelser kan vores hænder lave? Vi har dem, vi kan køre dem frem og tilbage, så vi kan ligesom på den her måde. Det er sådan en dronningevink. Vi kan lave en flexion og extension, så vi ser det bagfra, så vi kan bøje hånden fremad og bagover, så det bevægelsen den er i håndledet. Vi kan også få et bevægelse i fingrene, og vi kan få sådan, hvad skal man sige, helt ud i fingerledene. Vi har også bevægelse af tommelfingeren, så vi kan folde den indover, og vi kan åbne igen. Det er sådan et helt specielt led. Og man kan sige, det er en af de fingre, som vi bruger en del, når vi rider, vi holder tøjlen, i forhold til, at vi sidder her og holder tøjlen. Vores tøjle. Jeg skulle faktisk have haft en tøjle, men jeg har nok et eller andet, vi kan bruge, jeg kan bruge nede, så når vi lige kommer lidt længere hen. Så vi har en masse bevægelser, vi kan lave vores hænder, hvad skal man sige, vi kan isolere ledene, så vi kan bare gøre det i selve håndledet. Det kan jeg næsten finde ud af. Så det kræver også lidt koordination nogle gange at gøre det, og vi kan ligesom lave den bare i fingerledet, i det yderste fingerled, eller inderste, må det være, og vi kan lave det herude. Så kan man sige, også det i forhold til, så nu er det, jeg skal passe lidt på, fordi der var jeg lige ved dumme mig sidst, jeg lavede præsentationen, så vi kan bevæge én finger i gangen, ikke? Så kommer jeg til den her midten, så må jeg hellere stoppe, inden det gik galt. Men i forhold til, at vi har alle de her bevægelser, og det er fordi, vi har en masse knogler i hænderne, det vil jeg godt lige vise jer. Altså, jeg skal lige have fat i noget her. Og vi har knogler op i underarmen, som også er med til at lave nogle led. Så jeg har lige en lille model her. Jeg er lige ved at arrangere. Så vi kan sige, at vi har en masse knogler i hånden. Og den her, man kan sige, den er ikke sådan helt anatomisk korrekt, fordi den har altså kun én underarmsknogle. Men alle de andre her, dem kan vi godt sådan tage næsten for gode varer. Så vi har alle håndrodsknoglerne hernede, hvad skal man sige, ja, lige den nederste del af hånden, eller den inderste del af hånden, lige omkring vi kan mærke vores underarmsknogler.
når vi bevæger, og så kommer vi ned og har alle håndbrudsknoglerne. Så har vi mellembrudsknoglerne, og så har vi alle fingrene herude. Så vi skal lige prøve at kigge på nogle af de knogler lidt mere. Vi skal prøve at røre ved nogle af dem. Jeg vil godt lige vise jer en tegning først. Jeg tager lige og deler min skærm. Godt. Så vi har simpelthen her et billede af hændernes knogler, og vi har dem sige hernede i forhold til alle de forskellige små knogler. Og man siger, det her det er set for, hvad skal man sige, fra indersiden af hånden. Så hvis I kigger ind i jeres håndflade, så jeg kigger på herinde. Og vi skal prøve at røre ved nogle af de her knogler, men jeg vil godt lige, hvis vi lige gennemgår knoglerne inden, så viser jeg dem lige, og så gør vi det sammen, mens vi prøver at se, om vi kan finde dem på vores egen hånd hver især. Så vi har radius hernede, den tykke af underarmsknoglerne, og så har vi den lille, der sidder på ydersiden ude ved lillefingeren, der hedder ulna. Og jeg blander det nok lidt sammen. Det bliver sådan en lille smule danglish, fordi jeg har jo ligesom, jeg har lært det her på engelsk, og nogle ord, vi har dem jo også på engelsk eller på latin. Knogler. Vi har de to underarmsknogler hernede, så hvis vi går op, og det er stadigvæk set hånden inden for håndfladen, så har vi en der heroppe. Den lille her, den hedder scaphoid. Og så går vi lidt ud mod midten af hånden, lidt ud mod lillefingersiden. Der har vi så, og det er en højre hånd den her, der har vi så den, der hedder lunate. Den er sådan lidt ligesom en månefacon. Så har vi den grønne her, der ligger ude på kanten, ude ved lillefingersiden. Den hedder, det er simpelthen det der, jeg virkelig øvet mig i at sige rigtig meget, triquetrum. Triquetrum. Og den har sådan en lille knot, der sidder ovenpå, som man ikke kan se fra oversiden. Der hedder pisiform. Så går vi ud igen herud til tommelfingersiden og tager den orange knogle, der er herude. Den hedder trapezium. Og så har vi den røde herinde, der ligger lidt mere midt i, den hedder trapezioid. Så man siger, de ligger meget op ad hinanden, navnene. Og det er ikke fordi det er vigtigt, at ligesom, vi kan huske dem her, men det er rigtig fint, at vi lige har nogle navne, når vi skal lave den her berøringsproces lige om lidt. Så har vi den her nede i midten, der hedder capitate, og det kan man ligesom huske, det er sådan capital af hånden. Det er også den, der er center for, hvis vi laver akser igennem hånden. Både vores midterakse op i tværs igennem hånden, men også hvis vi går tværs igennem, hvad skal man sige, hvis vi har en akse den her vej. Så der er ved der. Så har vi den gule herude, den hedder hamad, og den har sådan en krog på her. Og på de her knotter, der stikker ud, har man sådan godt lige ane det. Det er sådan helt sådan kort med sådan nogle bakkedrag på. Der har vi ligamenter, der sidder tværs over hånden, der sidder tværs over håndfladen. Det kan godt være lidt ømt, og det prøver vi også at se, om vi ligesom kan lokalisere. Og det er også med til at stabilisere vores hånd, men også til at lave de her gribebevægelser, vi har. Godt. Så jeg prøver lige, og jeg stopper den her screen share, og så skal vi prøve at se, om vi kan finde nogle af knoglerne på vores egen hånd. Godt. Så vi prøver simpelthen her at tage højre hånd, og så prøver vi at finde underarmsknogler. Så vi trykker ind. Og I er meget velkommen til, hvis der er flere, der har lyst til at have video på, end Karina, fordi så kan jeg også sidde og nyde af de udsyn, der I også gør det, så bliver det bare lidt ligesom om, at vi nu er her i virkeligheden. Så jeg synes, det er rigtig rart. Men vi har i hvert fald, hvis I kan mærke, håndbrudsknoglerne herude, og så har vi den her på tommelfingersiden, der har vi radius herude, eller radius, og så prøver vi at gå lidt ovenover den, så der kan ramme vi sådan en lille bump her. Så det er den der hedder scaphoid. Så prøver I ligesom at se, om I kan sådan lige give den en lille massage, og lige sådan lige trykke på den lidt, og så lige gentage for jer selv, og hvis I sidder alene, så gerne sige det højt, men ellers i hvert fald lige sådan sig det inde i jeres hoved, så siger I scaphoid, mens I rører ved den. Scaphoid. Scaphoid. Og det er for igen, vi opdaterer lige vores hjerne her, landkortet over kroppen op i hjernen. Og det er ikke noget, man siger på den måde, vi skal huske. Jamen, det er meget rart i forhold til at få det på, så det er scaphoid. Så prøver vi at gå en lille smule mod midten af hånden, mod lillefingersiden. Og der har vi den her, der hedder lunate. Og tænk på en måne, når I rører ved den. Og der er sådan lige, den ligger sådan lige næsten imellem de to underarmsknogler, hvor de ligesom har deres midte her.
Så vi tager, den kan måske godt være noget, at det er en lille smule ømt, og det er selvfølgelig det er alt det væv, der er rundt om knoglerne også. Så prøver vi at gå lidt længere ud mod lillefingers-siden, og se om så har vi kan mærke ulna knoglen, der så den har en lille bump her, og så kan vi gå ind, vi kan ligesom mærke, hvis vi bevæger hånden lidt, så har vi sådan en lille dal, en lille hul ind. Så når vi går bare en lille smule lige ned på håndroden, så kan vi mærke, den hedder triquetrum. Så tager vi bare lige igen og giver en lille massage. Jeg siger triquetrum. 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 Godt. Så vi har ligesom den, når vi ser, det er nogle små knogler, og de sidder tæt. Det kunne vi også se på illustrationen der. Så prøver vi lige at bevæge sig tværs over hånden over mod tommelfingeren igen. Og så skal vi se, om vi kan finde den her, der hedder trapezium, som også der har et ligamentet, det transverse carpal ligamentet. Det er det, som nogle gange giver nogle problemer, som rigtig mange af de kender mere i forhold til, om man har en betændelsestilstand i det osv. Men vi ligesom lige får masseret det her ud, og det kan godt være, der var ligamentet hæftet. Det kan godt være lidt ømt. Det er også tit den, hvis man falder, det er så lige det her stykke, der tager fra. Så det kan også nogle gange være noget der. Så går vi en lille smule igen mod midten af hånden, så vi er cirka parallelt over pegefingeren. Hvis man tager en retning op der har vi den, der hedder trapezoid. Og jeg sidder lige en gang og lige kigger på, jeg kan heller ikke huske dem i hovedet, de her knogler. Og igen også, man ser den, og det er stadigvæk ret højt op. Vi er på håndroden. Så ser vi, vi kan gå ind og finde den her, der hedder capitate, og tænker, det er simpelthen midtpunktet af hånden. Så hvis jeg skal lave en akse, hvad skal man sige, på langs af min hånd, den her vej, så hvis vi skal ligesom lave central axis på armen, det er der nogen af jer, der har prøvet at være med til at lave på kroppen, men vi skal lave den på vores arm, så kommer den ud igennem den her capitate. Så vi skal ligesom se, om vi kan give igen, mærke, hvor sidder den sidder dybt inde under ligamentet, og vi lige give den en lille skrub, en lille rub, og en lille massage, og så prøver vi at gå så lidt længere ud med lillefingeren, og finder den, der hedder hamate, og så vi kan mærke, den her lille krog, den sidder også ret langt over. Og lige prøver. Så skal vi ud og finde de her mellemhåndsknogler, vi har herude. Og der har vi 5 af dem. Og de hedder metacarpal, så vi har en på tommelfingeren her. Og den kan vi også give en lille massage. Og så måske tage og bare rotere skindet. Og tager det her på heroppe. De er ret tydelige at mærke på oversiden af hånden. Vi har også en masse muskulatur og sener herude. Men selvom vi kommer ind og ligesom mærker knoglen. Og over langfingeren. Og ringefingeren har vi en, der sidder, så de sidder ned til hver finger. Og så har vi også en ude ved lillefingeren. Så vi har de her mellemhåndsknogler. Så har vi selve fingrene. Der kan vi starte med tommelfingeren. Den har 2 af de her rørknogler i hånden. Og der kan vi også mærke på den inderste og på den yderste herude ved neglen. Og lige give den sådan lige lidt massage. Det her sådan lige komme ind og lige mærke knoglen. Det er også rigtig godt, hvis man nogle gange døjer med lidt gigt af en art. Det er lige med til at lige afspænde fingeren og hånden. Så vi gør det bare ved hver finger. Gør det i dit eget tempo. Det er rigtig godt lige at få noget bevidsthed ind, og vi lige øger vores følesans ud i fingeren, vores proprioception. Bare gør hver evig eneste finger, så kommer vi til at lige skal lave lidt sammenligning mellem højre og venstre. Og så er jeg ude på ringefingeren igen på den øverste af knoglerne. Og det er de her små bitte lidt rørknogle, de øverste, og så har vi de her en masse fremspring. Tænker på, mellem hver eneste af de her knogle i hånden, der er små ligamenter, der går fra knogle til knogle, for at ligesom hjælpe at holde det hele sammen, så vi får en rigtig, rigtig stærk struktur i vores hånd. Så man kan selvfølgelig ryste hånden lidt til sidst, og bare gøre det ved den ene, som vi har lavet. Og så prøver vi lige at mærke forskel på hænderne på højre og venstre, til den vi har rørt ved, og den vi ikke har rørt ved. Rigtig gerne melde ind i chatten, eller række en hånd op, eller et eller andet, så lige, er der en forskel i forhold til, at prøver at lige bevæge hånden lidt, for at mærke, kan vi mærke en forskel. Hvad for en hånd vil man helst ud og enten ride? Mega god, og det er dejligt, rigtig fedt, Karina.
Så ligesom der er den her forskel nu, for nu har vi ligesom lavet noget, og vi har mere, jeg oplever, at jeg føler, at jeg er mere liv i min hånd, og jeg har også lidt mere, hvad skal man, bevægelse, mere sådan, tænker mere kontrol til hånden, eller mere kontakt i forhold til, når jeg skal gøre noget. Du har blevet blødhed, rigtig fedt. Øhm, Godt. Så lad os lige gøre det samme med den anden hånd. Og jeg ved godt, det er sådan en ting, det tager bare lang tid, men det er bare så godt givet ud, hvis vi lige bruger tiden på det. Så igen, vi finder lige knoglerne, underarmsknoglerne herude, og dem kommer vi en lille smule tilbage til. Og så finder vi den her, der hedder scaphoid, så den sidder, hvad skal man sige, på tommelfingersiden, lige under, hvor vi har knoglen, underarmsknoglen. Så vi har en sidder her, så scaphoid, og scaphoid, så gentage det et par gange igen, for at hele tiden lige opdatere hjernen, hvad der sker, ligesom så vi er klar på, og vi får opdateret vores hjerne, det her atlas, vi har over kroppen oppe i hjernen. Man kan sige, det er ikke noget, vi sådan ligesom går og tænker over til daglig, hvad vores knogler i hånden hedder. Så har vi den, vi går lidt ind mod midten, så har vi den, der hedder lunate. Den er nem at huske i forhold til månen. Og lige også giver den en lille massage. Og måske er det nemmest at kun finde på indersiden, men så prøver jeg bare at se, om I kan give den på begge sider. Så går vi lidt længere ud mod lillefingeren og finder den, der hedder triquetrum. Det er den, jeg synes, der er sværest at sige. Og der kan jeg mærke, at min her, den er lidt øm. Så tænker jeg, hvorfor det? Det kan der være mange grunde til. Så bevæger jeg mig tværs over mod tommelfingersiden igen. Og så finder vi den, der hedder trapezium. Og den er sådan trekantet også der i navnet. Og så går vi ind en lille smule ind, der hedder den trapezioid. Og lige også giver den lige en lille massage, så vi igen kan få vækket hånden, få vækket alle cellerne. Helt almindelig lige lidt, masseret vores væv her. Når vi går ind og øger vores proprioception, det gør også, at musklerne rundt omkring, de slapper af, så vi får en lidt bedre mobilitet i området. Så går vi ind i midten og finder den her capitate. Jeg tænker, den er lige midt i hånden, hvor vi har den aksen ned igennem hånden. Og lige giver den lidt, og så går vi helt ud til kanten herude ved lillefingeren, og finder den, der hedder hamate. Og lige giver den massage, og tænker hamate, hamate, hamate. Og det er den, som man kan sige, der har sådan en lille krog på os, hvor at ligamentet det sidder på. Og den kan jeg også mærke, den er også lidt øm. Og så prøver vi at gå ned og finde mellembrudsknoglerne igen også på venstre hånd, eller den modsatte hånd. Så tager vi først finder på tommelfingeren, og sidder helt heroppe. Så hvad skal man sige, det er oppe i selve hånden. Så vi har her lige så at gå ind og give det lidt massage, lige flytter huden henover. Og så gå videre ind til pegefingeren. Og se gerne, om man gør det på begge sider af hånden. Dem synes jeg, de er nemmest at finde på oversider af hånden. Det kan også være forskel på, hvad I oplever. Og ind og finde den på lange fingeren. Og ud på lillefingeren. Ringefingeren hedder den kommer først. Og så har vi lillefingeren yderst. Så det er de her mellemrodsknogler. Og hvis I mærker, når I sådan, kører huden henover, så kan I mærke altså alle de her forskellige sener og små muskler, der sidder inde. Så kan vi gå ind og tage selve fingerknoglerne. Så vi tager tommelfingeren, den har 2, og dem hedder det phalanges. Jeg ved ikke, om man siger phalanges på dansk. Og på den yderste herude, det yderste led herude ved fingeren. Og så går vi ind på pegefingeren. Igen gør det deres eget tempo, så vi bare lige kommer rundt og får fat i hver evig eneste lille knogle i hånden. Og på langefingeren. Og på ringefingeren. Og det kan være sådan noget, der er rigtig godt lige at gøre det her ved sig selv, hvis man sidder og føler, at man er meget spændt i hånden, eller meget træt i sine hænder. Hvis man måske sidder langt der ved computeren, eller sidder og skriver meget i hånden, så kan det godt være lige fint at gøre sådan noget. Så lige at slutte af med rysthånden. Og det er også med til at blive hurtigt til at lige løsne og øge vores proprioception.
prøver jeg lige sådan at mærke hænderne sammenligne dem, sådan, ligesom det føler, ligesom det er sådan, nu føler vi ikke de her hænder, nu er de bare aktiveret, og de er på og klar til at gøre noget. Jeg oplever i hvert fald, at jeg har meget mere kontakt til mine hænder, frem for da vi startede. Jeg tænker, og jeg håber også, at I ligesom har en oplevelse af, at I har en bedre kontakt til jeres hænder. Aktiveret jer og varme. Netop det der, man får mere cirkulation, og vi lige får gjort, og det er tit ikke, når sådan er på den her årstid, vi kommer til at fryse vores fingre, vi får måske ikke nok cirkulation, den blodcirkulation ud, og derfor det kan det også hjælpe os, vi ryste lidt på hænderne, hjælpe til at give noget mere aktivitet og mere cirkulation ud i hænderne. Godt. Vi prøver at gå lidt videre i forhold til det her. Det var noget, der tog lang tid, men jeg synes, det er noget der er givet rigtig godt ud i forhold til, når vi skal arbejde med vores hænder. Det vi så også har gjort, det er i forhold til, at vi har øget allerede nu har vi øget vores proprioception. Vi kunne godt lige prøve at lige tabe lidt på vores underarm, fordi vi lige får de her knogler, de her 2 knogler aktiveret med, den kommer vi lige tilbage til i forhold til de her rytterhænder. Rigtig mange af de her ting, det handler om, at vi lige får aktiveret vores hænder og aktiveret knoglerne i vores hænder. Og vores underarm og får aktiveret alle de her sanseceller, vi har i vores krop. Nu tager vi kun lige at gøre det her med underarmen. Vi gør det lige på en arm ad gangen. Så lidt på oversiden og på undersiden og gerne helt ud på hånden. Så kan man lige give det lidt. Og man kan bruge flad hånd, og man kan bruge fingerspidser. Vi kan godt lige sådan vride, ligesom vi gjorde på fingrene. Vi kan godt lige gøre en lille smule ud på vores underarm. Og også på hånden, så mere som sådan en hel... og vi tager lige ryster hele armen. Altså lidt op og ned i forskellige retninger. Og det er også igen med til at aktivere vores proprioceptive sans. Det vil sige, at vi får en bedre kontakt mellem vores arm og vores hjerne, sådan helt på et mere ubevidst plan. Og så prøv at mærke forskel på de 2 arme nu også igen. Om der ligesom er en forskel. Og grunden til, at jeg hele tiden vender tilbage til, vi skal lige mærke, hvad der sker. Det er igen, hvis vi ikke mærker efter, så har vi ikke den erfaring, eller vores hjerne får ikke den erfaring, om der faktisk er en forskel. Så det er hele tiden, hvad mærker du, og er der en forskel? Hver gang vi gør noget, så vi hele tiden tager en ny baseline i forhold til, hvordan er det nu, hvordan er det nu. Godt. Lad os prøve at lige gøre det ved den anden underarm også, for at vi ligesom lige får aktiveret det, og der kan jeg mærke, at jeg er mere øm på min højre. Ja, jeg skal nok, når vi taler om knogler, Karina, så ser jeg lige om det, eller Henriette, i forhold til om det, jeg tænker, jeg kommer ind på, at det er det, du gerne, du stiller spørgsmål, altså siger du bare til bagefter. Noget af det, der er vigtigt, når vi tapper her på vores arm, eller på vores krop, og aktiverer de her proprioceptive celler, det er, at vi er nærværende. Det er lidt svært lige nu, når jeg sidder og ævler løs som alt muligt andet. Men så ligesom tænker over, hvor du tapper, og prøver at se, om vi kan tænde, ligesom, hvis der var en af små lyskontakter på her på vores underarm, og på vores hånd, at vi ligesom får tændt alle de her kontakter. Så vi prøver at ligesom hele tiden holde fokus på, hvad det er, vi arbejder med, helt ned i den her detalje, så jeg har fokus på, nu tapper jeg på min underarm her på toppen, og på længere ned, og jeg tapper her på undersiden af mit håndled. Så hele tiden jeg tænker over, hvad det er, jeg gør. Og det vil tage lige til at stryge, og lige ryste armen. Og så lige for at ligesom have den her effekt, så har jeg lige sådan en lille bitte arm. Den skal vende sådan her, det er en højre arm. Og der kan vi se, jeg holder lige hernede min sorte bluse, for at den er lettere at se. Så vi har, radius her på tommelfingersiden knoglen, som den tykke, I kan mærke her på jer selv. Og så har vi den lille, der hedder ulna her nedenunder. Og hvis vi så kan se, de sådan ligesom faktisk lidt ændrer, det vil sige, at ulna den bliver lidt bredere op mod toppen, op mod albuen, og den er med til at danne albueledet. Og vi har den anden her. Men det må sige, når vi holder vores hænder her, nu den her er lidt stiv, nu forestiller vi, at han holder en tøjle herude ved mine fingre. Så har vi, kan I se, at knoglerne de er parallelle. Hvis jeg så gerne vil, hvis jeg nu har lyst til en eller anden årsag, det kan være, man kan have alle mulige årsager til at gøre noget, men jeg vil faktisk godt ride med flade hænder. Og så er der nogen, der siger, det må vi ikke. Nej, men det er muligt, men det er jo ikke altid, man lige har en dommer til at bestemme det. Så kan I se, hvis jeg så gør det, nu skal jeg lige se, hvordan jeg kan gøre det, så kan I se, så danner knoglerne et kryds,
Så hvis jeg har hånden på højkant, så sidder den sådan herude. Og når jeg så roterer min hånd, så danner knoglerne et kryds. Vi prøver at mærke det på os selv. Så man kan sige, hvis jeg sidder sådan her med min arm, jeg skal lige flytte min stol, så den sidder ordentligt. Jeg sidder sådan her med min arm. Jeg skal lige lidt væk, så det sidder ordentligt, for så kan jeg ikke rigtig gøre det. Sådan, og nu tror jeg, I kan se det. Så jeg sidder sådan her med min arm, når jeg rider. Hvis jeg så gør sådan her, så kan jeg ligesom fornemme, at mine knogler, de ligger så oven på hinanden. Prøv selv at rotere jeres hånd til at lægge hånden flad. Eventuelt lægge den anden hånd oven på underarmen, så I kan mærke, hvad der sker. Kan I mærke det? Hvordan de sådan krydser. Det, der sker, når jeg får krydset over, så bliver vi faktisk mere stabile, fordi når jeg har noget, ligesom der sidder, hvad skal man sige, bare oven på hinanden, frem for når det ligger sådan, krydser hinanden, så får jeg noget mere stabilitet ind i min krop, i forhold til, hvis jeg har brug for at, det kan også være, når jeg laver anden at ride, så er den agtig samme funktion. Jeg har en ting, jeg skal følge op på. Det er i forhold til, at jeg har engang lært, at hvis man rider med flade hænder, så er det meget mere ufleksibelt og meget mere stærkt i hestens mund. Hvor jeg tænker, men hvis det eneste, jeg gør, når jeg sidder, overhovedet ikke rører andet i min krop, det er at rotere sådan her. Så er det ikke sikkert, at det er en sandhed. Der er jo rigtig mange historier, hvad skal man sige, men den skal jeg lige have gravet lidt mere, dykke lidt mere i, fordi vi har altid lært hænder på højkant, og det foretrækker jeg også, men igen, det er altid fedt at have nogle variationer, fordi vi er forskellige, og hesten er forskellige, og situationerne er forskellige. Hvis det kan gøre, at jeg kan være mere stabil i resten af min krop, og hjælpe den hest ved at rotere mine hænder, fordi jeg så bliver mere stabil i min underarm, så behøver det ikke nødvendigvis være en skidt ting. Men det er sådan noget, jeg lige skal have rodet lidt mere i, og der kan også sagtens være, hvis der er nogen af jer, der har input til det, så er I velkommen til at skrive til mig. Fordi jeg synes, det er fedt, at vi skal ikke bare tage alting, der har været i altid som sandhed. Men noget af det, som jeg så kan bruge det her billede, når der sådan, at vi rider, det er ligesom at tænke, jamen, når du skal holde din arm, for at måske have lidt lettere ved at holde, så forestiller de her to knogler, de ligger oven på hinanden. Så brug det billede i forhold til, at når vi gerne vil holde vores hånd, så vil vi have knoglerne oven på hinanden, så kommer hånden automatisk op og står på højkant. Så det er en af de ting, som jeg gerne vil give med jer. Det er ligesom det billede, simpelthen helt anatomisk billede. Vi ser knoglerne for sig i vores arm. De ligger hen og stakket oven på hinanden her i min underarm. Og jeg skal lige finde et billede her, som jeg ikke lige har fået op, i forhold til et af de sådan mere metaforiske motiver. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan I ændre, bare skrive dem. Skal lige se. Hvor er den henne? Der var lige, at jeg havde glemt at få åbent, nemlig. Nej, her skal jeg have den til at åbne. Ja. Så jeg tager lige og deler min skærm igen. Ja, Henriette, det er jeg helt enig med det der, og som en drejende nøgle på åben fest, det er rigtig godt. Det er et godt udtryk, Karina. Og højkant tænke, fordi der kommer større fleksibilitet i håndledet. Ja, men hvis den fleksibilitet gør, at jeg måske bliver ustabil i resten af min krop, i en eller anden også, i en eller anden, jeg tænker for eksempel måske nogle gange sådan springer, så kan det være rigtig fint, måske man ikke får komme ud og sådan nogle flyvealbuer, det har jeg nogle gange selv haft tendens til. Så jeg har sådan, det er noget, jeg sådan lige skal prøve at grave lidt mere i. Og hvis man går ind og ser, og det er ikke nødvendigt, hvis man skal sige, at vi skal kigge på toprytteren som et mål, for hvordan tingene skal se ud. Men hvis vi prøver at gå ind og kigge på nogle af dem, der nu er rider dressur på helt høj plan, de har faktisk begge variationer. Så jeg tænker, det er nemlig fedt at lige dykke ned i noget. Men er det bare noget, man altid har sagt? Og jeg tænker, at der er en eller anden årsag til det, men det kan også måske bo et helt andet sted. Jeg prøver lige at dele min skærm, fordi så vil jeg gerne vise jer en af de her metaforiske billeder. Nu skal jeg lige se, om jeg kan forstørre det op.
Det er da godt nok meget småt. Godt. Her har vi et billede i forhold til nogle af de her metaforiske billeder, vi kan bruge, når vi rider, hvor vi forestiller os noget. Så vi har ligesom alle de her håndrodsknogler, som vi rørte ved før også, som man tydeligt kunne se på handsken her. Vi ser på det lille billede, jeg har heroppe. At dem har, hvis I forestiller jer, at I skifter dem ud med små klokker, eller små bjælder, hvad sker der så, når det er sådan, at vi ryster de her bjælder? Godt. Så det kunne jeg godt tænke, at vi prøver at lege med sammen. Så I forestiller jer, at I har små bjælder inde i jeres hånd. Og så skal vi have, ligesom når vi ryster hånden, og vi gør det bare ved én hånd, lige til at starte med. Og ligesom finde en rytme. Og se om I måske fra jeres indre ører kan høre de her bjælder, hvordan de siger. Vi kan måske sætte noget farve på dem. Er det bare sådan helt almindelige, klassiske messingbjælder? Hvor store er de? Hvad sker der, hvis du gør dem større? Så kan man så begynde at blive langsommere, når jeg laver forstørre dem. Jeg prøver at gøre dem mindre. Og det er en af de ting, som vi kan, og man kan sige, hvis jeg mærker forskel på mine 2 hænder nu, så har jeg en endnu større lethed i den, hvor jeg lige har klokker i. Så det er noget af det, vi kan lege med, og vi kan lige prøve at tage det med på det andet billede, på den anden hånd også, hvis jeg sidder bare lige og lige stille og ryster, så forestiller jeg mig klokker, og det er nogle gange, så skal man øve sig i at få det her, hvis man ikke er sådan rigtig god til de her visuelle billeder, så kan man lige øve sig. Og virkelig, jo mere som vi kan få flere sanser med, så går det endnu dybere frem, bare vi visualiserer det, så jeg forestiller mig tyngden af klokkeren måske også. Især lyden, og finde den noget rytme, og så lige finde det. Så når vi rider, så kan man sige, at det kan være en god ting at have, når vi skal følge hestens skridttakt. Vi forestiller os, hvordan de her klokker, de hjælper med at sætte en rytme. Det kan også være, når vi traver, så sidder vi forhåbentlig lidt mere stille med hånden, men vi har hele tiden den her rytme, der kommer fra hesten. Så vi kan arbejde med det. Og det er en af de ting, jeg godt kunne tænke mig, vi kunne prøve at tage med ud, når I vil ride næste gang, og prøve at tage det her billede med af klokkerne. Og så simpelthen male det så levende som muligt. Og hesten, de kan rigtig godt lide, når vi har de her metaforiske billeder, hvor der er lyde på. Det er i hvert fald det, jeg oplever. De tænker, fedt, nu sidder hun lige og spiller en lille sang for mig. Og især det, når så man for eksempel lige, jeg vil lige have en lille smule mere energi, så forstår jeg klokkerne lidt, og så tager hesten som regel imod den. Så prøv at lege med det. Det vil jeg godt lige sende en opfordring til, og se om I får noget ud af det. Karina, jeg elsker det også alt ved det her. Et andet billede, som I kan få med os, vi kan forestille os, at de her, nu ved jeg, det er selvfølgelig ikke så godt, hvis man ikke kan lide vand, men nu forudsætter jeg lige, og vi har kun vand til livet. Det er sådan lige for at sætte en ramme her. Men hvis I forestiller jer, at de her håndrodsknogler, det er korkpropper. Så for at rykke jeg lige lidt væk igen. For at holde vores hånd her, så jeg ikke skal ligesom bruge energi på at holde den, når jeg rider. Så forestiller jeg mig, at korkpropper, jeg har vand rundt om min hånd, så de flyder på vandet, de her korkpropper. Så på den måde, så bruger jeg ikke noget energi, fordi det er jo vand. Det vil sige, at hvis vandet det stiger, så flytter min hånd højere op. Det er måske ikke så smart at ride sådan her, men igen for illustrationens skyld, så sænker jeg vandet ned til den. Nogle gange, så vil jeg faktisk godt have mine hænder, de kommer længere ned. Mine hænder, de vil gerne komme herop, når jeg rider nogle gange. Det er sådan lidt som en reaktion. Så skal jeg sænke hænderne. Så jeg kan prøve at sænke vandet, så jeg faktisk får hænderne herned, hvor jeg gerne vil have det, når jeg rider på min egen hest, hun er ung. Så hun har ligesom, når jeg kommer herop med hende, så bliver det nogle gange for rigid for hende, og for kort i forhold til, hvad hun har brug for. Så jeg kan sænke vandet, så jeg kommer herned, men det er ikke mig, der gør det, fordi det er jo vandet, der bærer mig. Så det er jo igen i forhold til at ændre lidt der, i forhold til de her forskellige billeder, vi kan bruge. Det er sådan lige et par af de billeder, at I kan tage med og bruge med det samme, og man kan også bruge det i andre ting, man laver, for eksempel hvis man har brug for at holde sine hænder. Man kan også prøve det, når man går med hundesnoren, eller hvad man ellers laver. Måske, hvis der er nogen, der laver håndarbejde, sidder og strikker, så kan det godt være, at måske man, jeg ved det ikke, det er bare rent gæt, for jeg gør det ikke, at man så kan forestille sig, at man har vand, der holder sine hænder i den her højde, hvor man holder sit strikketøj eller hækletøj. Måske. Jeg vil gerne lige vise et billede mere i forhold til de her ting med vores hånd, der er specielt. Godt. Hvis I ser på alle det her, det er alle de her forskellige ligamenter og sener, der er i hånden. I kan se, der er rigtig meget af det forskellige. Og der er virkelig meget, og det er igen for at gøre vores hånd stabil.
Og det er sådan en fantastisk anatomisk app, jeg har, hvor jeg kan tage de her ting og lave de her billeder, og ligesom gå ind og se det, og se det i 3D. Men så forestiller jeg, at hvordan det her det er inde i jeres hånd, og det har vi alle sammen inde i hånden. Jeg tager lige og stopper med at dele. Sådan. Hvordan vi har alle de her. Så I prøver at forestille jer, at alt det her, det hvide, vi lige så på billedet, at det er sådan ligesom sådan noget tåge. Så at der kommer tåge ind mellem alle de her knogler i vores hånd, for at ligesom igen give det noget lethed, men også lige give sådan lysten alt det her. Så der kommer sådan en lille brise, lidt tåge, der sådan flyder ind, og det er igen for at give en anden fornemmelse ind i hånden, i forhold til det. Så nu har jeg ikke fået lavet den her, hvad hedder det, fået det op på skærmen. Jeg prøver at vise billedet af det, for ligesom I får en illustration på det. Jeg tror, du godt se. Så I forestiller jer sådan her, at ind mellem alle håndknoglerne, der kommer sådan et lidt tåge for at løsne alle de her strukturer, der også kan blive lidt stramme i forhold til, hvordan det føles. Og vi kan jo også gøre noget i forhold til, jeg har sådan en lille bitte roller, så måske nogle af jer har sådan en håndtræning. Jeg har alt for mange ting her på mit bord. Her. Sådan en her. Jeg ved ikke, der er nogen af jer, der kender, jeg holder den igen hernede, det er sådan en sølvfarvet en. Og den er også god til, og hvad skal man sige, og måske kan man gøre det, mens man rider, det har vi prøvet, så ligesom man holder blidt om den. Men den giver igen noget kontakt, og den giver helt vildt meget i forhold til følesansen inde i hånden, når vi holder tøjlen. Så hvis der er sådan, at man har en tendens til at virkelig sådan, vil holde lidt hårdt om tøjlerne, man gør alt det her, vi har lavet med at få rørt alle knoglerne og få bevæget det hele, men så kan man også prøve ligesom at holde sådan en her inde i hånden af en eller anden afart. Det kan også være sådan nogle små af de der håndtrænings squeeze-dyr. Der er en af mine kolleger, hun har sådan nogle krokodiller, så hvis der er sådan, at folk de trykker for hårdt på dem, så popper hovedet op, og jeg vil så gerne have dem, men jeg ved ikke, hvor man kan få dem. Hun er i Costa Rica. Så, men det er sådan noget, jeg ser en eller anden dag, når jeg er på hestemarkedet eller sådan noget, så finder man sådan noget skørt noget. Fordi at ligesom kommer vi til at klemme for hårdt, eller man kan også forestille sig at nogle af dem, der man holder en fugleunge inde i hånden. Jeg synes måske, det er en lille smule grotesk at sætte, når man kommer til at... Jeg kunne rigtig godt tænke mig en gang, hvis der er nogen, der engang med til at lege, så tager vi æg, og rider med rå æg og gamle ridebukser, og så prøver vi, fordi jeg er sikker på, at... Nå, det griner du på. Fordi jeg er sikker på, at sker der så et eller andet, så det er en reaktion, vi har i kroppen, som vi skal øve, vi skal hele tiden øve os i at få nogle bedre mønstre i vores krop. Og det er heller ikke fordi nødvendigvis det er skidt, vores krop spænder op. Det skal man også huske også i forhold til, hvis man bliver forskrækket, og der sker noget. Det er jo for at passe på os, vores krop, den gør det, at vi ligesom fyrer lidt op på adrenalin, og vi kommer på. Det er jo en beskyttelsesmekanisme for vores krop. Så det skal man sådan også lige tænke over, sådan, jeg bliver hele tiden forskrækket, når jeg ved, at det er faktisk helt naturligt, og det er okay, alle situationer, at det er helt normalt. Jeg har i forhold til de her små ting, vi har lavet, dem sender jeg ud i mit nyhedsbrev, så man kan få billederne med ud, hvis der er sådan, at, og der er på, jeg lægger også lige et link til på min Facebook-side, så lægger jeg bare et link til den ene, så I kan gå ind og se det. Jeg har sådan det der med noget for noget, det er nogle gange nu, det er helt, I kan bare gå ind og tage det, hvis I har lyst til at se det. Og der står en lille smule også, hvad det er, vi har gjort, så man kommer med, og der er den her, vi så, hvor der var forskellige farver på knoglerne, den er der, så man selv kan farve. Meget pædagogisk, og det er et rigtig godt redskab til at lære det, de her anatomiske malebøger, hvis man er til sådan noget. Men så er I velkommen til at printe den ud, og så lige sidde og farve den for at blive bedre. Du skriver en rid med en kogt asparges kartoffel. Ja, men det kunne være meget sjovt med æg, ikke? Men det er også en god, jeg tænker, det kunne også, man kan også, der er mange ting, sådan madvarer, man kunne tage i hånden, der bliver rigtig interessante. Men jeg tænker, at nogle gange så er det rigtig fedt at gøre de her ting. Det er også noget af det, man kan gøre, som jeg nogle gange har prøvet med pigerne på rideleje. Det er, så bliver de longeret, enten i skridt eller trav, og så skal de pille en clementin, uden den må gå i stykker. For det er jo også igen noget, om vi har den her håndkontrol, og den her finmotorik, som også er vigtig. I forhold til, hvad man siger, hvis man sidder meget urolig hænder, noget af det, vi har gjort nu, det kan være, det hjælper. Men det kan også sagtens komme op fra skulderen, det kan komme fra ryggen, det kan komme andre steder fra, alt efter hvem vi er, og igen også, hvad hest vi rider på.
fordi de har forskellige bevægelser. Men selvfølgelig jo bedre kontrol jeg har, kropsbevidsthed og kropskontrol jeg har over min egen krop, så kan jeg lettere tilpasse mig til hesten. Og det i sidste ende, det handler om, at vi får den her effektive bevægelse. Og effektiv definerer jeg som, altså vi bruger så lidt mulig energi. Det betyder ikke, at vi ikke skal bruge noget energi, for det skal vi. Men så lidt mulig energi for at skabe en bevægelse, ligesom den bevægelse, vi har brug for. Og det tænker jeg, det er i forhold til vores holdbarhed, både når vi rider, men også i vores jeg har nok sagt, civile liv. Fordelen også, hvis vi får den her kropsbevidsthed og arbejder med nogle af de her principper, det er, at vi får en bedre mobilitet i vores krop. Så hvis man døjer med, at man får ondt, når man rider, enten i skulderen eller i lænden, så vil det også hjælpe på det. Så det var sådan lige, hvad jeg havde sådan kort med hånden, og prøv at tænke på, at jeg skulle gennemgå det på 12 minutter, og nu har vi brugt 45. Men vi går heller ikke lige hoppet lige lidt elegant over noget af det der til vores presentation. Jeg kommer til at lave nogle online træninger her hen over vinteren, som I kan tilmelde jer, hvis man har lyst til det. Og jeg lægger også et link af Henriette. Du vil gerne sige noget? Du må gerne unmute dig, hvis du gerne vil sige det. Det var lige en fejl, jeg fik trykket på noget. Det er helt okay. Det kan også ske. Så lad os, hvis I har lyst, så prøv de her ting og se optagelsen igen, og hent endelig den her lille handout, som jeg har i forhold til det. Den er på engelsk. Jeg tænker, jeg oversætter den til dansk, når jeg laver den på min nyhedsbrev der. Så det er I velkommen til, og I er også velkommen til at med til noget af den her træning. Så vil jeg bare til sidst ønske et rigtig godt nytår, og fedt, I var med, og jeg er rigtig tak for det. Så godt nytår til jer sammen.